Hej og velkommen til den her video, hvor i dag vil vise jer, hvordan man kan lave de her virkelig smukke klokkeblomstøreringe. Øreringene tager lang tid at lave, men når du først har forstået teknikken, så er det faktisk ikke særlig svært. Videoen er blevet ret lang, for at jeg kunne få alle detaljerne med, så for I nemmere kan navigere rundt i den, så er den inddelt i kapitler, som I kan se nede i beskrivelsesboksen. Lad os bare komme i gang. Du skal bruge perler, en slags til at lave klokkerne, og så skal du bruge en anden slags til at lave stilken. Derudover skal du bruge en tråd, enten noget specielt smykketråd, noget nylontråd. Min det er sådan en meget blød og tynd nylontråd. Derudover skal du bruge en perlenål. Det er sådan en lang, fleksibel nål, som kan åbnes her i midten, og så tråden nemt glider ind, og så er den meget tynd, som kan glide igennem alle perlerne. Så skal du bruge sådan en ørestikker her, så du kan sætte perlerne fast og lave dem til en ørering. Og for at sætte dem rigtig godt fast, så skal du også bruge noget lim. Og det sidste, du skal bruge, det er en saks. Vi starter ud med at lave alle klokkerne til øreringen. Den består af 6 store klokker, 3 mellemklokker og så en helt lille klokke nede i bunden. Så du finder lidt af dine perler frem. Så klipper du cirka 55-60 cm af din nylontråd af. Så tråder du din nål ved at åbne nålen. Nu vil jeg starte med at vise, hvordan man laver en af de mellemklokker. Der kan godt være lidt størrelsesforskel på de her glasperler, og hver gang du skal starte en klokke op, så vil jeg anbefale, at du går efter nogle af de små og korte glasperler. Du samler 3 perler op, kører dem ned mod enden, så binder du 2 knuder, så det ligesom, perlerne ligesom bliver samlet i en ring. Og her er det vigtigt, at du efterlader en god hale, sådan så du lige har lidt, se min her, så du har lidt, du kan hæfte til sidst, så din ørering ikke går op. Når du har bundet de 2 knuder, så får du sådan en lille trekant her. Så starter vi lige med at gå lidt væk fra knuden ved lige at køre nålen ind i den næste perle. Og så er vi sådan set klar. Det man gør, når man laver de her klokker, det er, at man arbejder rundt og rundt og rundt. Og på den næste runde, der skal vi tilføje 2 perler. Så du samler 2 perler op, og så kører du ind igennem den næste perle. Strammer lidt forsigtigt til, så der ikke er noget tråd, der knækker, eller nogle perler, der knækker. Og så kan du se, at dine 2 perler sidder der. Du samler igen 2 perler op, og kører nålen igennem den næste perle. Og så samler du 2 perler mere op, og så er du faktisk nået hele vejen rundt. Dem kører du også ind i den næste perle. Det vil sige den der. Strammer til, så de kommer til at sætte sig pænt ved siden af hinanden. Og efter første runde skulle du meget gerne have denne her form. For at kunne starte på den næste runde, så er det vigtigt, at vi lige fører nålen igennem en til perle. Det skal man generelt, når man starter på en ny runde, for at kunne komme videre. Så tråden den ender ud heroppe i spidsen. Og nu skal vi til en ny runde. Nu skal vi tilføje en perle ad gangen. I alt 6 perler på den her runde. Og afhængig af, om vi laver en stor klokke eller en mellemklokke, så skal vi for en mellemklokke skal vi lave 7 omgange, og for en stor klokke skal vi lave 8 omgange. Så det vil sige, at man laver faktisk den mellemklokke og den store klokke på stort set samme måde. Jeg har taget min perle og kørt nålen ind igennem den næste perle. Trækker jeg til.
tilføjer jeg en perle mere. Og her skal jeg faktisk ikke køre ind igennem den næste perle, men jeg skal lige skippe den her, og så ind igennem denne her. Så I kan se, at der er sådan et indhak her, og det her, den perle, jeg lige har samlet op, den skal sætte sig ned. Sådan der. Så tilføjer jeg endnu en perle. Et godt tip er at tælle undervejs, indtil man lærer at se, hvor langt man er nået. Så man ved, hvornår man har tilføjet 6 perler og skal starte på en ny omgang. Her der skal jeg gå ind i den næste perle. Sådan der. Så tilføjer jeg endnu en perle. Det er perle nummer 4. Ligesom den vi havde før, hvor man skipper en, og så går ind i den næste, så perlen sætter sig ned i hakket. Så tilføjer vi perle nummer 5. Som skal sidde herude på spidsen. Går ind i den næste perle. Trækker til. Og så skal vi tilføje den sidste perle. Perle nummer 6 på denne omgang. Og der skipper vi en. Og kører den ind i denne her perle. Og så nåede vi hele vejen rundt. Og ligesom jeg sagde før, når man er nået hele vejen rundt, så skal man uden at samle en ekstra perle op, så skal man lige køre nålen igennem en perle, så man er klar til en ny omgang. Det var en omgang. Nu viser jeg lige, hvordan man laver en til. Det er igen 6 perler, der skal tilføjes, en ad gangen. Samler en perle op. Så skipper jeg den der, og så tager jeg den her perle, der sidder lidt højere end de andre. Sådan der. Samler en til op. Og igen skipper jeg en og tager den her, der sidder ude på hjørnet. Samler en til op. Tager den ind i den her, der sidder lidt højere end de andre. Og sådan gør jeg egentlig bare hele vejen rundt, indtil jeg igen har tilføjet 6 perler. Og så til perle nummer 6, så den sidste perle på denne omgang. Den skal ind i spidsen heroppe. Og så var der tilføjet endnu en omgang. Og for at gøre klar til næste omgang, kører jeg lige nålen igennem den næste perle. Og nu begynder man faktisk at kunne se de her hak, hvor man skal tilføje nye perler. Nu viser jeg det lige hurtigt igen, og ellers så er det faktisk bare nøjagtigt det samme, man skal gøre. Hele tiden arbejde rundt, en perle ad gangen, 6 perler per omgang. Og så den sidste, 6. perle. Og nu ved jeg jo godt, at jeg allerede skal køre igennem en ekstra perle. Så når jeg putter den 6. perle på, så kan man lige så godt bare køre igennem 2 perler på en gang. Det er det, jeg gør her. I stedet for at først køre den gennem den ene, og så køre den gennem den anden, så man er klar til den nye omgang. Sådan der. Og så fortsætter man ellers bare.
Du tilføjer 1 perle ad gangen. Så kan du begynde at forme den lidt, sådan, så kanterne de begynder at stå mere op, så man får formet den her klokke. Hvis ens kanter ikke vil stå op, så er det fordi man ikke strammer snoren nok. Se, mine de begynder lige så stille. Og nu er jeg igen nået hele vejen rundt, så jeg i stedet for at køre igennem 1 perle, kører jeg igennem 2 perler, så jeg er klar til næste omgang. Og hvis man laver fejl i dem her, hvis man kan se, der er kommet en fejl, så er det typisk fordi, at man glemmer, når man har tilføjet den 6. perle, så skal man egentlig igennem 2 perler, for at komme til den nye omgang. Og derfor er det virkelig vigtigt, at man, hvis man ikke kan se, hvornår man har tilføjet 6 perler, så skal man tælle. Nu vil jeg lave resten af omgangene. Og nu har jeg faktisk en mellemstørrelse klokke. Og hvis I har glemt at tælle undervejs, så har jeg lidt fif til, hvordan I kan se, hvor langt I er nået. Hvis I vender klokken om, så kan I se, at der er sådan en trekant. Hvis I så tæller ud fra den her perle her, der er på spidsen af trekanten, så skal der gerne være 4 perler på rækken op. 1, 2, 3, 4. Til sammen kan I tjekke ved siden af spidsen. Der skal der gerne være 1, 2, 3, 4 perler også. I kan også se det ved at rækken her i midten af trekanten, hvis man går ud fra denne her. Og tæller 1, 2, 3, 4, 5 perler skal der så være på den række. Og så er det smarte, at for at kunne lave de store, så tilføjer man faktisk bare en ekstra omgang. Så ligesom vi har tilføjet alle de her omgange, så for at lave den til en stor klokke, så tilføjer man bare en omgang mere, fordi så kommer den nemlig til at syne større. Så det er altså på nøjagtig samme måde, man laver dem. Nu vil jeg lige vise jer, hvordan jeg lukker den. Det gør jeg ved at rodere videre rundt. Det vil sige, at jeg kører min nål igennem en masse perler. Og så arbejder jeg mig nedad, ned mod min starttråd. Og her skal man lige være lidt forsigtig, så perlerne de ikke knækker. Så tager man bare 1 perle ad gangen. Man kan jo sagtens køre den igennem 2 perler, hvis man kan styre det. Og så vil jeg gerne hen til min hale her, eller min starttråd. Og der er jeg nu. Så for lige at gøre den lidt ekstra sikker, så binder jeg dem sammen med 2 knuder. Sådan der. Og så fortsætter jeg lige ind igennem en 5-6 perler mere med den tråd, der sidder på nålen. Sådan der. Så piller jeg tråden af min nål. Så tager jeg fat i min starttråd, eller min hale her, og tråder den på nålen i stedet. Den skal nemlig også lige væves igennem et par perler, så den er helt sikret. Grunden til, at man væver dem tilbage igennem perlerne, og ikke bare klipper dem, når man har bundet en knude, det er fordi knuderne de har det med at gå op, når man har at gøre med det her glatte nylontråd. Sådan der. Så er klokken stort set klar. Vi klipper lige trådene af så langt, inden vi overhovedet kan. Og så har vi altså en mellemklokke, som vi skal bruge 3 af. Jeg laver mine i 3 forskellige farver. Jeg har lavet mine i lyserød, lyseblå og lilla. Så nu mangler jeg altså at lave 6 af de store klokker, som jo laves på nøjagtig samme måde. Ligesom ved den mellemklokke, så er der også en måde, man kan tælle på, om man har lavet alle omgangene på den store klokke. Og det gør man igen ved at tælle de her rækker. Så hvis man tæller ud fra denne her perle, så skal der være 5 opad. Og hvis man tæller ud fra perlen her ved siden af, fra denne her, så skal der også være 5. Og på hjørnet her skal der være 4. Og så lukker vi den på samme måde som før. Der har jeg faktisk lidt ekstra lille bonustip, fordi nu kan jeg se på denne her. De 3 perler, jeg har tilføjet til at starte med, de sidder ikke helt tæt nok. Så dem skal jeg lige ned og lukke lidt mere sammen, fordi ellers så får jeg problemer med at få klokken til at sidde fast senere. Så jeg kører min nål igennem perlerne, finder vej ned til de 3 perler, jeg startede med. Og så er planen simpelthen bare lige at tage en hel omgang rundt. Det kan godt være lidt svært at komme til at få knuden, men vær forsigtig. Så kan det sagtens lade sig gøre. Kører lige min nål hele vejen rundt.
og hele vejen hen til min starttråd. Fordi så kan jeg nemlig binde en stram knude, og så skulle det der hul gerne lukke sig lidt mere. Sådan der. På samme måde som før, så væver jeg den tråd, der sidder på nålen, og min starttråd igennem et par perler, og så klipper jeg dem af. Nu skal vi til at lave den her lille bitte knop eller klokke, som det jo også er nede i bunden. Måden vi gør det på, det er ved at klippe et stykke tråd på cirka 40 cm. Du tråder din perlenål, ligesom du har gjort med de andre klokker. Den her gang, der samler du 4 perler op. Og igen så vil jeg vælge nogle af de lidt korte, små perler. Så har du dine 4 perler her. Dem trækker du ned mod enden og binder 2 knuder. Husk at efterlade et stykke tråd, som du så kan lukke din klokke med til sidst. Før vi ikke starter på knuden, så ligesom med de andre, så kører vi lige nålen igennem en perle, og så er vi ellers klar til at gå i gang. Så samler du en perle op og kører nålen igennem naboperlen. Det gør du så 3 gange mere, indtil du er nået hele vejen rundt. Og så den sidste. Og så er vi nået en hel omgang rundt. Og ligesom med de andre, for at kunne starte på en ny omgang, så kører vi lige igennem en ekstra perle, og så er vi klar til at tilføje 4 nye perler. Så jeg samler en ny perle op. Den her gang, der kører jeg ikke igennem naboperlen, men skipper en og kører igennem det hjørne, man kan se herovre. Og det samme gør jeg for de næste 3 perler, jeg samler op. Husk at stramme godt til undervejs, så vi ikke får sådan en løs klokke. Og så den sidste perle. Og for at kunne starte på den nye runde, så kører jeg bare lige med det samme ind i den næste perle også. Så jeg er klar til at tilføje 4 nye perler. På nøjagtig samme måde tilføjer jeg 4 perler mere. Det her, det gør jeg 2 omgange mere. Så har jeg tilføjet alle perlerne. Man kan se, at man er færdig ved at tælle. Der skal være fra denne her 1, 2, 3, 4 op. Og fra her, denne her, der skal der være 1, 2, 3. Og så lukker jeg den på nøjagtig samme måde som de andre. Så er næste step at forberede den ørestikker, som du skal have på din ørering. Den skal jo dækkes med perler, så du finder de perler frem, som du vil bruge til stilken. Så tager du et meget langt stykke tråd. Mit mål er cirka 1 meter og 20 cm, fordi vi har nemlig tænkt os at bruge denne tråd til selve stilken på øreringen også. Så du tråder din nål, og så samler du 3 perler op. Teknikken minder meget om den, vi brugte til at lave klokke. Samler de 3 perler op, trækker dem ned mod enden. Så binder du 2 knuder, så de samler sig i en trekant. Du kører lige nålen igennem den næste perle, så du kommer væk fra knuden. Så samler du 1 perle op. Og trækker nålen igennem den næste perle. Så tager du 1 til perle op, og kører igen nålen igennem den næste. Og så tager du en sidste perle til denne omgang, og trækker nålen igennem den næste perle.
For at gøre klar til en ny omgang, så kører vi lige nålen igennem en til perle. Og så har vi sådan en trekant her. Nu skal vi tilføje 2 perler. Så jeg tager mine 2 perler, og så kører jeg nålen igennem den spids, der er heroppe. Tager 2 perler mere. Og igen perlen, der sidder på spidsen, kører min nål igennem. Sådan der. Og så de sidste 2 perler på den omgang, som også skal igennem spidsen. Og for at gøre klar til næste omgang, så kører jeg lige nålen igennem en ekstra perle. Så det hele skal se sådan her ud. Og så tilføjer jeg 1 perle. Og jeg tilføjer endnu en perle. Og her der skal jeg skippe den der perle, og så kører nålen igennem denne her perle. Og jeg samler 1 til perle op. Det er perle nummer 3. Der skal tilføjes 6 perler på den her omgang. Og her der kører jeg bare nålen igennem den næste. Sådan der. Og så samler jeg en perle mere op. Skipper 1 perle og kører nålen igennem denne her. Samler jeg 1 til perle op. Kører den igennem den næste. Og så er det den sidste perle på denne omgang. Perle nummer 6. Som jeg skal køre ind i denne her. Og så for at gøre klar til næste omgang, så kører jeg den lige igennem den der også. Med det her med at tilføje 1 perle gangen 6 perler på omgang, det skal jeg gøre per omgang mere. Nu kan man begynde at se, hvilke perler der man skal stikke nålen igennem, for det er altid dem, der lige sidder lidt højere end de andre. Nu har jeg taget 1 perle op, så kører den igennem der. Og så nåede jeg endnu en gang rundt. Tilføjer min 6. perle. Sådan der. Og nu skal vi lave den sidste omgang. Her gør vi nøjagtigt ligesom vi har gjort før. 1 perle ad gangen. Så nu har jeg skabt sådan en lille skål her, som passer uden på min ørestik. Hvis din ørestik er lidt anderledes, så kan det være, at du skal tilføje flere omgange. Min der passer det her perfekt. For at få den her skål til at stramme om ørestikken, så kører jeg nu nålen igennem de 6 perler, jeg lige har tilføjet. Det er alle dem her, der sådan sidder lidt højere end de andre. Kører hele vejen rundt, indtil jeg når der, hvor jeg startede. Nu kan jeg nemlig trække i den her snor. Så trækker de sig sammen og laver en meget lille åbning. Og det er så herind, at min ørestik skal sidde. For at sikre mig, at den ikke bevæger sig rundt, så tilføjer jeg faktisk lige en lille klat lim. Jeg bruger bare en synål til lige at dutte lidt ind i den her. Og så sætter jeg også lige en klat lim på ørestikkens flade her. Og så kan jeg ellers samle dem, trække i min snor, så perlerne spænder ind om den. Og så skal snoren sådan set hæftes, og man hæfter på samme måde, som vi hele tiden har gjort, ved at køre igennem en masse perler. Og så arbejder man tilbage mod sin starttråd, så man kan binde en knude, og sørg for at stramme godt til undervejs. Den lim, jeg bruger, den tørrer gennemsigtigt op, så det vil sige, at man kan ikke se den, når den først er tør. Jeg binder de 2 knuder. Og så skal jeg faktisk ikke klippe den her tråd af. Til gengæld så skal jeg brodere derhen, hvor vi gerne vil starte stilken. Og jeg vil gerne starte stilken her. Ikke i den aller sidste omgang af de perler, jeg har tilføjet, men den omgang, der var lige inden. Det vil sige, at min stilk den kommer til at sidde ud lige her. Så putter jeg perler på nedad her. Og når jeg så har puttet alle mine perler og klokker på stilken, så kører jeg hele vejen tilbage gennem stilken, og så kører jeg nålen ind gennem den perle, der sidder ved siden af. Så
Det vil sige, at stilken kommer til at sidde i midten imellem de to perler her. Det kommer til at give meget mere mening, når vi har puttet alt det, der skal på stilken på. Nu vil jeg lade den her tørre, inden jeg går videre. Nu er min ørering her tør, så nu kan jeg altså begynde at lave stilken. Til det skal jeg bruge alle de her klokker, jeg har lavet. Jeg lægger lige mine klokker ud, så de ligger i den rækkefølge, som jeg tænker, de skal tilføjes på stilken i. Og så går jeg ellers i gang med at lave min stilk. Jeg starter med at tilføje 6 perler. Dem trækker jeg ned. Så tager jeg min første klokke. Klokken den tager jeg simpelthen på ved at stikke min nål igennem det hul, der er herinde. Og så trækker jeg klokken på. Så skal jeg tilføje den stilk, der skal være inde i klokken. Og der tager jeg 4 perler. De 4 perler, dem trækker jeg ned. Og så skal jeg simpelthen trække min snor tilbage igennem den her stilk igen. Så jeg skipper den første perle, og så stikker jeg nålen ind igennem de 3 perler, der er inde i klokken, igennem klokkens hul. Og så igennem de næste 4 perler, så trækker jeg min snor, strammer til. Så kan man så se, at der er den her stilk inde i klokken, og jeg kan nu arbejde videre herude. Nu tilføjer jeg 7 perler, så tager jeg en klokke mere. Så tager jeg de 4 perler til den stilk, der skal være inde i klokken. Skipper den første perle og kører så nålen igennem de resterende 3 perler inde i klokken. Gennem klokkens hul. Og så igennem næste 4 perler. Så kan I se, at klokkerne kommer til at ligge her. Så har klokkerne 3 perler mellem sig og 4 perler på den her stilk. Og så har de 4 perler inden i sig. Og det fortsætter jeg sådan set bare med at gøre, indtil alle mine klokker er taget på. Så har jeg tilføjet alle de store og alle de mellemklokker. Så nu mangler jeg altså kun den lille her, da jeg tilføjer 7 perler. Så trækker jeg den lille klokke her på, ligesom med de andre. Men den her gang tilføjer jeg kun 3 perler til den stilk, der skal være inde i klokken. Jeg skipper igen den første perle og kører nålen igennem de 2 perler inde i klokken. Og så skal jeg ellers arbejde nålen og tråden igennem hele stilken, så jeg kommer op til min øreringslås igen. Og jeg strammer godt til. Så nåede jeg altså hele vejen tilbage. Og så skal jeg stikke min nål ind i den perle, der er ved siden af den, som min snor lige nu til stilken kommer ud af. Så det kommer til at se sådan her ud. Så kan I se, at min stilk den sidder her mellem de 2 perler, og jeg trækker godt til, så den kommer til at sidde i midten. Og så skal jeg ellers brodere tilbage igennem perlerne. Jeg anbefaler, at man broderer tilbage igennem perlerne en del gange, for at være sikker på, at der ikke er noget, der går op igen. Jeg har broderet tilbage til min startsnor nu, så jeg binder 2 knuder. Og så væver jeg ellers igennem en 10-12 perler mere, bare for at være på den sikre side, så der ikke er noget, der går op. Så mangler du bare at hæfte din starttråd. Så mangler du sådan set bare at klippe dine tråde af. Og så er din ørering færdig.